Vi hedder Frederik og Signe, og vi kommer fra Arkitektskolen i København, fra Instituttet for Bygningskunst og Teknologi, og vi har prøvet at kaste os ud i at lave et projekt vedrørende den grønne omstilling, og prøve at tage fat i det med at lagre grøn energi. Samsø Energilager er vores bud på at skabe en række lagringsenheder, grøn lagret energi, som qua dens arkitektoniske fremstilling også giver noget tilbage til Samsøs grønne profil. Vi har fundet en teknologi, som gør, at du kan pumpe grøn energi ind i anlægget og hæve de her stempler ved hjælp af vand. Og når du har brug for den energi, så sænker du stemplerne igen, og vandet løber igennem en turbine, for så at blive genereret til el ud på elnettet. Tanker har været, at man skal kunne tilgå det her anlæg, så at mennesket bliver sat i fokus, og vi kan komme i nærheden af de her energisiloer, og på den måde menneskeliggøre dem. Så vi har forsøgt os med at lave en oplevelsesarkitektur ved, at man kan gå ombord på dem og komme op i toppen af dem, hvor vi har plantet en skov, som skal spejle den eksisterende kontekst, som siloerne lægger sig i. Projektet forsøger at kombinere en industriel funktion med oplevelsesarkitektur, og med det vil vi gerne fordre en ny forståelse af fremtidens energiteknologi, og dermed sætte Samsø på verdenskortet som en vedvarende energiø.